Så åbner vi lige 10 50 pakker. Ja. Jeg tror ikke, vi fik noget specielt. Puyol, han er okay. Ja. Casillas. Fik jeg Casillas. Mascherano. Koscielny. Piqué. Ja, det var den okay pakke. Den er i hvert fald tjent hjem, kan vi så sige. Gundogan. Ja, nok Pepe og Coke og... Fuck, du fik mig. Squirtle. Ja, bare videre. Jeg har et M tilbage. Eto'o. Ja, han er 20 kvart, tror jeg. Som du Bare har. sæt ham på transfers. Eller Bale eller Neymar. Bravo. Bravo, ja. Bravo. Han er okay. Bravo. Og kun 2. Kom nu, Ronaldo. Ja, ham kunne vi godt bruge. Pisic og Bender. Og Vidic. Paulinho. God. Di Maria. Yes, man. Dani Alves. Di Maria. Og hvem fik vi her? Fuck, vi fik mange. Jefferson. Det er også fordi, jeg vil købe så mange. Ja, det var der sgu. Aguero. Nej. Iniesta. Nej. Aguero. El Shaarawy. Fuck, det er vildt, det her. Det er fandme den bedste pakke. Ever, never. Kom nu. Diego Costa fra Chelsea jo. Chelsea, god spiller. Aubameyang. Duer. Vi skal have Aubameyang ind på transfers. Ja. Er ham der, den anden der for Dortmund, er han noget værd? Ja. Og vi sætter ham den. Han er ikke noget værd. Skal vi købe en mere? Sådan der. Skal vi købe en mere? Nej. Og tak fordi I så med alle sammen. Der kommer måske en packåbning mere i dag. Hej.